det her med træning i forskellige livsfaser, fordi nu har vi jo alle sammen, vi har jo trænet i hvert fald 10 år plus, så der er jo sket rigtig meget for, da vi startede vores rejse, til hvor vi er nu. Især Munk er jo far, og du skal jo også til at være far, så det er jo klart, der er jo bare sådan, der er jo andre tiltag, kan man sige, fra 10 år siden. Det er også, når man starter med at træne, så sådan, der er jo ikke rigtig nogen begrænsninger i forhold til ens tid. Det er i hvert fald det færreste, der oplever, at der vil være det. Det er mere eller mindre bare det der med at komme i gang, og så træner man sammen med gutterne, og man skal nok finde tid til det. Der er, altså, the sky is the limit, og der kan man jo træne. Det er også mange af dem, vi får ind, de vil gerne træne 6 gange om ugen, og gerne være så buff som muligt, fordi der er ikke nogen begrænsning. Hvorfor skulle de ikke kunne gøre det? Og så kan man egentlig fortælle dem, at der ikke er behov for det. Så nogle gange skal de faktisk holde en lille smule i kort snor, og sådan lidt, hey, lad os lige træne lidt mindre, og så være lidt mere effektiv med det. Men det er jo fordi, at der er jo ikke noget, der stopper dem. Det er nok også dem, der er meget håbfulde i forhold til kosttilskud, og gerne bare vil have det hele, og så skal man nok især tænke, de er måske på SU, eller de har måske ikke, måske har det et lille job ved siden af, og bor hjemme, så de har lidt mere at bruge penge på, men at kosttilskud så sådan lidt være med at bruge hele butikken. Køb det nødvendige, og så skrue en lille smule ned for det. Men der er i hvert fald ikke noget, der begrænser med i forhold til tid og indsats. Nej, altså man kan sige, i starten, der er man jo meget, man er ung, der er ikke lige så mange forpligtelser, du kan lidt gøre, hvad der passer dig. Der er igen, det er nok også ofte der, hvor man har en tendens til at overtræne, og fordi man har tiden til det, ikke? Præcis. Så sådan, du tænker ikke lige så meget over det, som vi også har været inde på før, det her med sådan less is more, for der er det mere bare more. Du har masser af tid, du er mega hook på træning. Altså det første år, man er i gang med træning, der er det jo bare mega fedt, så tænker man måske ikke lige så klogt, så tager man måske bare nogle af de hurtige nemme. Hvad synes I er nogle af, hvis vi tænker på styrker og svagheder, vi ser hos unge? Altså når I får en ung klient ind, hvad er så de ting, de er rigtig, rigtig gode til, og hvad er det rigtig nemme ved det? Hvad er udfordringerne, vi møder med dem, eller deres udfordringer? Er der noget der, som I... Altså jeg synes jo klart, det er jo lidt blevet nævnt med det her med, at for eksempel, så har man lavet et program, og så har de jo tendens til, at jeg vil gerne have mere af mine træninger, skal være længere, eller gerne have flere træninger og sådan noget. Så det er ofte det der med, det er tit den der tankegang, jeg skal bare have mere, men nogle gange er det ikke bedre. Men det er jo især, fordi de har tiden, som også er blevet nævnt. Så jeg føler, det er det, der klart er det, jeg oplever hos unge. Ja, altså en svaghed, ikke? Ja, som en svaghed, ikke? De ikke kan holde sig til programmet. Ja, jeg tror... At nogle gange, de bare skal have mere. Jeg tror især sådan, altså med de unge, så kan man godt opleve det her med, det er svært med den her sådan vedvarenhed. Altså det her med sådan, når man ikke er så gammel, så er det måske sværere at håndtere sådan modgang. Så det er sværere det her med, hvis det ikke går mega godt med sin træning, eller hvis der er et eller andet udefra personligt liv, der påvirker en, så er det så er det svært at blive ved, og det er svært for dem at være sådan, om det går nok. Så er det mere sådan, så bliver det lidt sådan alt eller andet. Når, okay, jeg har mega travlt i skolen, og jeg kommer ikke til at kunne træne næste 2 uger, så kan det helt også bare være lige meget. Eller man spiser et eller andet, og så går man helt amok over det, i stedet for at man har sådan, man tænker lidt længere, og man er sådan, det går nok. Det. Ja, altså, min kæreste har slået op med mig, eller jeg kan godt se nogle af de der ting, de er svære ved at abstrahere for det, hvis jeg ikke er motiveret, om hvad gør jeg så? Ja. Og det har vi selvfølgelig også snakket før om, men det er som de er svære ved at abstrahere fra de her ting, at det sådan, at det der med dedikation og have en ansvarsfølelse over for noget, når man er ældre og har haft arbejde, man har forhold, man har haft sådan forskellige ting, så forstår man måske mere sådan det der med, at nu har jeg sagt A, så må jeg også sige B, og nu er jeg signet op til det, nu gør jeg 100%. Så jeg tror, man har lettere ved sådan, man er lidt mere hurtigt på at sætte i gang. De har bare ikke så meget erfaring, altså sådan, de har ikke prøvet det før, jo, så sådan, det er klart, altså, jo ældre du er, så har du prøvet at have modgang flere gange, så er det nemmere for dig at adaptere til det. Altså, så ved du også nogle om, hvad du skal gøre i de der situationer. Det er også der, hvor træning kan være med til at give den her gnist til, at når man opnår noget, så kan man virkelig også opnå noget på andre ting i ens liv. Men jeg føler, især også hos unge måske, at hvis de lige starter op på forløb, så skal de også nogle gange lige have sparket i forhold til lige sådan også at vælge det. Nogle gange, så kan de måske sådan efter nu, det her fungerer slet ikke for mig, jeg gider slet ikke det her, du ved. Ja. Fordi de måske sådan, jeg ved ikke, om de forventede noget andet, men måske bare lige fik sådan en hurtig tanke, men måske ikke rigtig når at give det en chance. Ja. Lidt mere spontant. Ja. Men altså omvendt synes jeg også, at altså, det kan også være meget den anden. Selvfølgelig bare med unge, der er det meget sådan enten den ene eller den anden. Der er også nogen, der er i midten, men jeg synes meget, det er sådan
i det ene eller det ene spil. Men altså, jeg så også meget med nogen, der er også nogen, de har bare sådan, som en positiv ting, virkelig meget gå på mod. Det er sådan der, du ved, altså, de flyver bare derudad, det er det fedeste. De er ligeglade med, at de har været i skole, de skal stadigvæk bare op og træne, fordi træning, det er bare... Det fedeste. Ja, altså sådan, og det synes jeg også kan være fedt, når man er ung, så er ofte så man lidt mere sulten efter det, fordi som sagt, der er ikke så mange forpligtelser rundt omkring. De har noget, hvis du er ung i hvert fald, det kommer an på, hvor ung du er, men så er du måske ikke et fuldtidsarbejde, du går måske i gymnasiet, så der er ikke så mange forpligtelser, så det er nemmere for dig at have det, der går på mod i forhold til din træning. Ja. Jeg tror, at hvis de kan abstrahere fra, at det ikke sker lige her og nu, hvis de har en smule tålmodighed, de kommer godt ind i det, så kan man virkelig lave nogle sindssyge resultater med dem, fordi at, så er der ikke nogen stopklods. Der er ikke noget med, at du ikke har tid til det. Hvis de også kan se, sådan, at det kræver en indsats for mig, og Michael eller René eller Morten, de har styr på, hvad jeg skal lave, så jeg følger det, så er det virkelig bare sådan, så er det et forløb, hvor det bare, også fordi de har genetikken, alting der spiller også med dem, i forhold til alderen. Unge drenge, de kan jo bare virkelig gene derud af med den vejledning. Ja, true. Og hvad med, sådan, nu snakker vi rigtig meget om unge. Hvad tænker I sådan i forhold til som voksen? Ja, så kommer der lige pludselig lidt mindre tid. Man har lidt mindre krudt i røven. Flere forpligtelser. Man har måske en hund allerede der. Det er så også, om man kan ikke bare lige være væk alle timer i døgnet. Man har nogle arbejdstider, som jeg skal træne efter arbejde, det bliver lidt hårdere. Der kommer måske en lille smule flere undskyldninger med sådan, hvis man ikke allerede er inde i det, man kommer til os, så har man måske sådan, der har man jo brug for hjælp. Så kan man godt være sådan, okay, jeg er lidt træt efter arbejde, og sådan, at der skal man, der er nogle udfordringer der, sådan rent, med deres tilgængelighed. Men jeg synes også, at der er en lidt mere modenhed hos nogle af dem, så sådan lidt, så når man laver en aftale med dem, sådan, okay, vi gør sådan her, hvad er problematikken? Hvordan imødekommer den? Okay, har vi en aftale her? Så jeg synes, der er flere udfordringer, de møder, men der er også en anden modenhed til at tage imod den i hvert fald. Ja, også, altså det behøver ikke engang være klienter, det kan jo også bare være generelt set, at vi selv var der. Hvor forskellen på det, du trænede, da man var ung, kontra når man var lidt ældre, det er også mere, når du er ældre, så er det også der med sådan, så har du også et job, så har du også flere penge mellem hænderne, så kan du også du kan vælge det fedeste gym, fordi du har måske også en bil, så kan du også køre længere til dine træninger. Der er ikke på den måde, der er ikke lige de der udfordringer, som måske var, da man var yngre, og man bare var derhjemme, man skulle vælge det træningscenter, var tæt på osv. Du kan også selv stå for din mad. Så sådan, på den måde er der også en masse positive ting, eller som nogle ting, der måske gør det lidt nemmere, i hvert fald nogle gange, synes jeg, kontra da man boede derhjemme, og så videre. Altså sådan, så jeg synes også, der er mange positive ting. Ja, men jeg tror også, at man er... For os, så har det nok aldrig været et spørgsmål. Jo flere åbne muligheder der var, jo flere tog vi også. Ja. For os er det ikke... hvis der er udfordringer, skal vi nok overkomme dem. For andre vil ligesom være det, der hæmmer dem. Fordi det har ikke været et spørgsmål for mig, om jeg skal træne eller ej. Det er bare, hvornår på dagen det bliver. Der vil det så være, hvis det skal være senere på dagen. For nogen, så er det sådan lidt, okay, så får jeg det ikke gjort. Og så er det jo så også næste trin. Det er jo sådan, okay, nu bliver man måske far eller mor. Det er jo ikke fordi, at alle gør det, men sådan, det er for mange af det naturlige skridt i livet. Og der er først der kommer sådan en rigtig forpligtelse, hvor det sådan, nu er der en, der er afhængig af dig, og I er to mennesker til det her stykke, til det her job at være forældre. Og det kræver tid, og det kræver planlægning. Nu, mig og Katrine kan jo ikke træne samtidig. Jo, hvis hun er i vuggestue, men hvis i vuggestue, så er vi typisk på arbejde, så sådan træningen ligger ved siden af. Jeg kan jo træne i min egen tid. Men det betyder for eksempel, at jeg ved, at jeg skal hente fra alle de dage, hvor Katrine skal træne, fordi at eller hun kan ikke bare tage ned og træne, hvis det ikke er planlagt. Fordi sådan, at hvem skal så hente hende? Og i weekenden, der er slet ikke nogen vuggestue og sådan noget. Der er det virkelig sådan, hvis de har et godt netværk, de har måske familie tæt på, eller svigerfamilie tæt på, så helt klart der, så er der meget større chance for en succes, fordi at så kan man lige være lidt, de vil sige, sikkert godt hjælpe, hvis man vil gerne med at tabe sig, eller hvad det er. Men uden dem, uden Katrines familie, der har været tæt på, nu min far heldigvis kommet kolonihavehus fra Bornholm af, og så herover. Men ellers så var det virkelig tough. Jeg ved ikke med dit netværk, hvordan det er, om dig eller Lauras familie er tæt på. Jo, altså min mor og far bor sådan en halv time væk. Men det er jo en af grundene til, at vi gerne vil flytte til Jylland for at være tættere på Lauras familie.
De bor helt nede i Sønderjylland. Så er det lidt nemmere. Ja, men så er det længere væk fra din. Ja, altså jeg vil ikke bo helt dernede. Jeg vil gerne bo i midten. Ja. Så passer det med, at der er lige langt cirka til hver. Og for mig så er det sådan en time, det tænker jeg lige går. Ja. Ja, det er... Vi prøver for eksempel at flytte mere nordpå, fordi så er vi tættere på svigerfamilien. Så vi vil gerne... Nu er det jo 40 minutter derfra. Vi vil måske hellere have det sådan 20 minutter. Men det er jo også, hvad man kommer af, fordi om 40 minutter, så føles det så lang tid i forhold til 20 minutter. Men hvis du er vant til at, det sådan, at gå fra 3 timer til det går til en time, så er det pludselig, okay, så er det jo noget helt... Så er det forbedring. Ja, det er også det. Altså, vi har også snakket om den dag, vi skal have barn. Så vil vi også gerne være tæt på, i hvert fald. Nu er vi jo tæt på min svigerfamilie, men vi vil jo gerne til Aarhus, så der bor mine forældre ikke. Så bare det der med, at vi er tæt på en af parterne, det er jo bare rart, så man ved, at der lige er nogen, hvis det nu er